gælder om at samle sig i det bedste team af rådgivere, man kan omkring sig. Finder nogle rådgivere, som kan hjælpe sig. Det vil være revisorer, det vil være advokater, det vil være pengeinstitutfolk og alle de andre gode, de møder på det her kursus. Og så bruge dem i hele forløbet. Det er at sætte sit personlige liv først, og så have forretningslivet og forretningsplanen omkring det personlige liv. En iværksætter skal fokusere på det, han er rigtig god til. Det vil sige sin forretning. Iværksætter har jo typisk rigtig mange kasketter på. Den ene dag vil de gerne være bankmand, den næste dag vil de gerne være revisor, og den tredje dag en advokat. Og der må man bare sige, fokusere på virksomheden, og så anerkende, hvornår man har et advokatbehov. Og så komme ned og snakke med advokaten, før det er for sent. Man skal stole på sin mavefornemmelse. Man simpelthen stole på, at det man selv tror på, det er det rigtige. Når det kommer til reklame og markedsføring, så er der desværre aldrig ét facit. Der er aldrig noget, vi kan sætte 2 streger under, som være det rigtige. Så sørg for at træffe nogle valg, og så stol på din egen mavefornemmelse, at de valg, du har truffet, også er det rigtige. Pas godt på de gode værdier. Det er det vigtigste, når man er iværksætter. Det er at passe godt på de gode værdier. Det er at passe godt på sig selv. Sørge for, at man har de rigtige forsikringer, som dækker en, når man er ude og arbejder for sin virksomhed. Men det er også at passe godt på de værdier, som man køber ind i virksomheden. Det er vigtigt at gå til advokaten i tide. Det er rigtig tit, at vi ser, at folk først kommer, når det er gået galt. Og så kan vi forhåbentlig godt hjælpe dem alligevel. Men det havde måske været nemmere og også billigere, hvis de var kommet lidt før. De skal ikke glemme den administrative disciplin. Sørg for at styre på bogholderiet, og sørg for, at deres administrative ting er i orden. Fordi det værste, der kan ske for dem, det er, at de kommer bagud af de ting her. Og så bliver det bare dyre i den sidste ende. Så sørg for at have styr på det fra dag af. Find de rigtige kunder og find den rigtige omsætning. Jamen det handler om, at alt for mange, når man nystarter, satser efter et læfle for at få noget omsætning i sin butik. Men for mig, det handler om at finde den rigtige kunde, for den rigtige kunde giver også den næste rigtige kunde. Få styr på din forretningsmodel. Det er meget, meget vigtigt, at vi ved, hvordan man tjener penge i systemet her. Så kan det være, at du har et andet formål med din indtjening, måske noget socialøkonomisk, eller du vil give overskuddet væk. Det er lige meget, du skal stadigvæk kunne tjene penge i din forretning. Okay. Husk, at man som selvstændig kan være medlem af en A-kasse, og derved er dagpengeberettiget. Man skal gøre tingene ordentligt. Altså det kan godt være, at nogle ting måske kan ses lidt dyrere, når man måske skal til at starte op. Men de investeringer, man gør i starten, at de kan være givet godt ud, hvis man går ud og investere lidt penge i tingene og gør tingene ordentligt.